とポセドン。Efter pausen skal der vælges 50 ud af 5.500 unge kokkespirer i Junior Masterchef Australien. Bagefter spørger det igen her på Puls. Ibi Støving besøger Johnny i Nørre Sundby i Ånderne vender tilbage. Og så bliver vi i de spirituelle luftlag med Ghost Hunters fra kl. 22. Programmet præsenteres af 25.000 kroners lån fra DER til det, du lige mangler. Programmet præsenteres af Klar Igen Næsespray fra Danske Ord i Farm. Programmet I morgen prøver vi den hvide blev præsenteret, eller måske en rød, af Lindemans. Lindemans Hestelife. Attention, écoutez maintenant. C'est très important que vous écoutez bien. PokerStars fylder 10 år. For at fejre det, forærer vi hele 10.000 pengepræmier væk. Plus 100 rejser til Bahamas for at spille PokerStars Caribbean Adventure, en fantastisk pokerfestival i paradis. Gratis kvalifikationsturneringer kører online hver 10 minut. Vær med til at fejre det i dag og spil med i PokerStars 10 års fødselsdagsgaveregn. Tillykke med fødselsdagen fra verdens største pokersite. IKEA præsenterer, vi synes du er for ung til at tage til Sunny Beach-testen. Vi synes du er for ung til at tage til Sunny Beach. IKEA. Kvalitetstestet af hverdagen. Og i denne uge fortsætter hverdagen helt til søndag, hvor IKEA holder søndagsåbent fra 10 til 17. Good day. New credit har bit my lover nu also med dig. Du skal lære, at new credit en banker til investerings. Du ser en hamster. Det en glade hamster med en lille hus. Men den har så travlt, så den har ingen overblik over sin investerings. Lille hamster, vil du have overblik over investerings? New Credit kan også give dig en overblik. Gå i New Credit og få en blå tema. Vil du vide mere om investering og pension? Så gå ind på nykredit.dk. Hold da op, Luffe. Skal vi have alle dem hængende ude i haven? Nej, for helvede, det er julegaverne. Ha, men Luffe, jeg har faktisk allerede købt alle gaverne. Køb gaverne? Luffe. For helvede, Sanne. Du suger julefag nu, Emma. Bare rolig, Luffe. De er købt hos Lisi. Køb for eksempel en Acer PC for kun 119 om måneden. Ring 8x8, så kommer Peter. Så er den så god som ny, Luffe. En følelse af renhed, nu også til små urinlækager. Nye Always Pro Fresh trusindlæg med unikke NutriPearls absorberer på få sekunder og neutraliserer lugt i timevis. En helt særlig ren følelse til små urinlækager i samme størrelse som din favorit trusindlæg. Always at your best. Det er svært at være sig selv, når maven er ude af takt. Imodium Plus genopretter mavens rytme, uden at påvirke den naturlige tarmflora. Dobbeltvirkende Imodium Plus er det eneste produkt, der behandler både mod diarré og følgesymptomer som oppustethed og maveknep. Nu tager vi et kig på vores fjernsynsaften i aften, hvor ånderne vender tilbage kl. 21. Vi bliver ved det spirituelle også kl. 22, hvor vi skal på spøgelsesjagt med Ghost Hunters. Men allerførst, så skal der laves mad i Junior Masterchef Australien.